og så bare hoppe ind i mål og fyre den af. Så kører vi. Kom. Bruger her. Går efter vesten. Du går lidt højspark. Nu får du lov til at fyre noget højspark af. Yes. Det er godt. Sådan. Når du drejer rundt der, ikke? Når du laver det spark der, det er sindssygt godt. Du ramte den rigtig godt første gang. Se om du kan få hovedet drejet rundt allerførst. Så du kan se helt præcis, hvor sparket er. Der. Fordi når den så er nede, når du har afleveret sparket, så er de hovedet allerede om og klar. Ikke også? Vi kører ikke. Hvorfor er der ikke en titel mere? Jeg tror ikke bare for mange gange, så det bliver mere og mere svimmel. Kom nu ind på de der på siden her i stedet for. Dolly-chakken. Kom med dolly-chakken. Ind og ramme. Du kan lige så godt lære, at du skal ramme her, fordi de sparker altså lidt hårdt deroppe. Og det gør de ikke. Hvad kan du holde op med det der? Sådan. Og så dolly-chakken, dolly-chakken. Hurtigt efter hinanden. Kom med fire, kom med flere, kom med flere, kom med flere. Flere, fortsæt. Yes. Kan du gøre det, så kommer du ind med den her. Kom. Ja, ned med foden. Bare fyr den af. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Sådan. Yes. Kom her mod dig, så fyr du en optjak, Erik. Sådan. Fyr vi igen. Sådan. Yes. Kom, dolly-chakke, dolly-chakke. Og skift. Her. Kom her. Fyr den af. Bare fyr den af. Sidst så får du pumpet luft ud af den anden. Ikke også? Det er mere og mere forvirret. Sisse. Den høje af den. Hun havde en, der jagtede den hele vejen. Ja. Hun havde en, der jagtede den hele vejen rundt. Fik bare sparket. Slet ikke komme ind til. Det var den, der fik dømme. Så det er bare med at blive ved med at fyre den af. hende, der gik rundt om hende. Hendes modstander, ja. Kom. Ja, får du bare med dolly-chakke. Okay. Den her vej rundt. Fyrer du den bare af. Trykker du den bare imod mig hele vejen. Det er dig, der skal presse mig, så jeg slet ikke har nogen muligheder. Bliv ved. Og så kommer jeg ind, og så hugger jeg mig ind. Sådan, sådan. Yes. Nemlig. Yep. Ja, godt set. Sådan. Kom, fortsæt. Du skal ikke kigge efter ham. Vil du i kamp nu? Ja, flot. Tak, så er det. Du render nu. Pakker du. Ja, helt godt. Kør igen. Husk, du må godt blokere, så en der kommer. Der, blokér, så fyr spark af. Der, læg med ben. Læg med mit ben. Læg med mit ben. Og så spark. Kom. Der, og ind. Ja. Hvis de sparker, blokér den væk. Ind mod modstanderen. Bum. Ikke også? Og sekunder mere. Kør vi. Udmærket. Ja, hvordan er den? Ja, nemlig. Kom. Skridt tilbage, og så fyrer en optjak eller et eller andet. Ja. Så du tæt på her. Tilbage. Boom. Vi er på vej imod. Jeps. Lad være med at kigge efter de farer. Det er farligt. Fordi modstanderen kommer og fakker. Blokér mit ben væk. Ja. Blokér væk og spar. Så en pause. Så er det dig.